Okay. Det er så alkolyt, del 3, part 2. De har kraftedeme kommet ananas på min pizza. Hvad fanden er det for noget? Jeg er væk. Det var inden fake. Ja, det var altså noget. Dang. Det gør jeg det spørge. Dang. Ja. Men pointen er, jeg står med min whisky næve ved min fod. Lige der. Høj! Det er en Jack Daniels. Ja, ja. Selvfølgelig er det Jack Day. Med pizza med pepper, med skinke og ost. Okay. Min gummel! Ej, bare kan man fuldstændig af. Ja, I bare kan man helt af. Nu kommer I på YouTube. Tilbage til mig. Tilbage til mesteren. Mesteren, der kan spise pizza på tid. Må jeg stille en pizza til? Den er jo klappet, den er jo faldet sammen, mand. Se. Hold lige åbne den op. Wow. Og det er skænke og ost og varme. Der er varme i. Sådan. Prøv at se dem derovre. Hvad så er det her? Mændig. Skal vi lave en sumo? Er der pizza til folket? Pizza! Det var så slut på Alkolyt del 3, part 2.